Tør jeg prøve at melde ham? Tør jeg gå efter det tør du altså ikke. Round ending du bliver slagtet for hårdt. Du gør det ikke. Dude, det vil være Call of Duty style. Ja, men han vil jo vende sig og skyde dig lige i ansigtet. Nej. Vi lister som ninja. Dør. 100 p du dør. Vi lister som ninja, han ved ikke hvor jeg er. Yes, vil du ikke have penge? Eller vil du ikke have penge? Jeg skal have mine penge. Ja, hvis Stefan kan få et knivkill, så er jeg stadig ikke ligeglad med pengene, fordi... Han har spottet dig. Ja, han kigger på dig. Ja, han sigter på dig, han sigter på dig. Så fik vi bare halvt så meget, altså. Hvad regner du med? Han står og sigter på dig. Hvad, dreng? I skal bare gennem dit døde. Ja, men jeg tror, det er nok Stefan for i dag, tror jeg. Jeg synes, jeg fortjente at få sødet, efter han nakkede alle de andre. Ej, det var nok Stefan for i dag.